det er også sådan noget nyt, ikke? Altså, konger har som regel altid, også tilbage fra middelalderen, der er også nogle håndfæstninger, hvor man ligesom har, hørt adelen og sådan noget, ikke? Men nu prøver man ligesom at trække flere folk med, har vi demokrati nu? No fucking way. Men man prøver ligesom at gøre et eller andet, ikke? Yes. Andre pointer? I hvad, med? Ja. Jeg snakker om det lidt antiklimaks, den hvor enevælden faldt på. At han fik ikke rigtig ud med et bank. Han bøjede sig bare for befolkningen og sagde, okay, så er det slut. Der var ingen guillotiner, vel? Ja, det var i hvert fald i sammenligning med resten af Europa ekstremt fredeligt. Ja, men sådan har det tit været i Danmark, ikke også? Der er selvfølgelig nogle undtagelser, men det er også det samme, der hedder reformation og alt muligt sådan noget. Der var lidt et herværk og sådan noget, ikke? Der var måske nogle munke, der fik test tilbage i 1500-tallet, ikke? Men altså, det foregår forholdsvis fredeligt, ikke? Kan man sige, det her regimeskift. Ja? Vi snakkede også om Orla Lehmann, og han ligesom blandede liberalismen og sammen med nationalismen, og snakkede med bønderne om det, og ligesom sådan talte dem op og snakkede om det. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Blander nationalisme. Du skal bare lige vide, at det er en tegneudvikling, ikke? Det står der bare 7 eller sådan noget, ikke? Ja, det her. Det kan man godt se. Hvad siger du? Så lad mig tilbage til det der. Det er Danmark. Hvis I ikke kan se det, bliver meget ked af det. Nationalliberalisme. Orla Lehmann. Altså han er en af de her, akademikere, som tænker nye tanker inspirerer af, hvad der foregår rundt omkring i Europa. Hvad foregår der rundt omkring i Europa? Masser af borgere, der oprør. Ja, der er simpelthen borgere, der tænker, der er gamle systemer. Men der er en konge, der både er udøvende, dømmende og lovgivende magt, og bare bestemmer over vores liv, og festebønder og alt muligt, og så er det bare sådan. Det afspejles det i den tid, vi lever i. Det er en del af en europæisk tid, at lade sig inspirere af. Ja. Det er der, hvor Belgien bliver til land. Ja. Holland har også Belgien på det tidspunkt. Ja. Vi tænker, vi oprør, og så er der ikke fik penge over det. Udland til det. Og så oprør, folk som det står. Ja. Oprør, folk som det er. Lige præcis, og det er jo det, vi har godt Tyskland endnu. Der skal vi altså længere op i 1800-tallet. Tyskland består jo også af en masse små kongedømmer eller fyrstendømmer og sådan noget, ikke? Og Preussen er helt klart et af de helt store, ikke? Kan man sige, og den vender vi tilbage til. Vi kommer til at spille en ret vigtig rolle i Preussen. Ja. Hvad han siger om Orla? Hvorfor kan vi ikke høre om en, der hedder Bente, eller Janus, eller hvad? Ja? Ja, altså hvad han inspireret nogle europæiske tanker og sådan noget, ikke? Og hvad er det, hans idé er omkring? Ja. Han vil gerne have bønderne for rettigheder. Altså han snakkede med bønderne på Falster, så han står og snakker om, at han gerne vil have politiske rettigheder. Ja, der er helt klart noget med politiske rettigheder, ikke? Efter Orla Lehmann politiske rettigheder. Ikke, så det ikke bare er adelen og der bestemmer vel, og kongen og sådan noget, vel? De gamle OG's, vel? Nu skal vi altså have nogle flere, der skal bestemme. Ja? Ja? Og det kan han også gerne have, at det skal være vandbrug og sådan. Ja?
Ja. Ja. Det var også der Danmark til Ejder, Så, yes. som var sådan blod. Ja, det er simpelthen bare en flod, ikke? Ja. Ejderen er en flod. Wow. Ejderen adskiller hvad? Vi gerne have, at den skulle adskille Danmark og Tyskland. Altså, Ejderen ligger, hvor den ligger. Ja. Du har faktisk en god pointe. Den du kan adskille Danmark fra Tyskland, kan hedder det spørgsmål senere, ikke? Men I get your point. Ja. Den flod, den ligger, hvor den ligger. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Det kan man måske gøre. Men den ligger, hvor den ligger. Hvor ligger den så henne? Ejder. Ja? Er det sådan, navnet så Slesvig og Holsten? Det er nemlig rigtigt. Holsten. Man vil gerne have, at Slesvig skal være en del af Danmark. Slesvig. Nordslesvig. Og det er Sydslesvig. Og det her det er sådan, der var Lauenburg. Det er også en lille... Ja. Så han vil have, han sidder her i København. Sidder i København og tænker tanker, at vi skal en nation Danmark. Den skal gå hertil. Okay? Hvad er det problemet er? Han vil gerne bevare altså den her helhed. Og hvad er helstaten for noget? Ja. Som hele Danmark, hvor han ligesom... Hvad består det af? Der er Jylland her. Der er... Ja, og så... Men altså, ja, det er rigtigt. Altså, kongen han historisk set, så har det været fyrstendømmer, under et dansk kongehus, ikke? Ja. Det er også det med, at Sydslesvig og Holsten navnbrug, da de sådan med tysk. Det er det. Så de vil nok ikke være en del af Danmark. Det er her, det her nuværende grænse går det grænse fra 1920, ikke? Det er fuldstændig væk. Det er fuldstændig væk fra 10 år. Det er fuldstændig dansk nation. Vi vil gerne være altså, vi vil gerne være delstat. Man kan sige, bare sådan en god sammen. Kan der ikke fyre sådan noget? Det er jo hele staten. Ja, hvad er betegnelsen for Slesvig og Holsten og Lauenburg? Hvad kan man? Hvad kan man i stort for det? Forbundsstaten. Ja. Hertugdømme. Ja, det er hertugdømme. Det er den rigtige betegnelse, hertugdømme. Og sådan har det været i skole i mange år. Og, altså, så vi har et Danmark, der er lidt splittet, ikke? Blandt elite og nogle andre, ikke? Der har et bestemt folkeview i forhold til, at Danmark er, hvor grænsen til Danmark skal være. Det vender vi også tilbage til, så vi når måske tysk-sindede, og nogen, der er dansk-sindede og sådan noget, ikke? Der er tysk-sindede, der er oprørt, og jeg håber, vi har det er nogenlunde mening. Det er bare lige for at sige, nu begynder vi at identificere nogle konflikter. Ikke? Hvad har vi ellers haft af konflikter, hvis vi går tilbage til det her område her og ude? Så i 1980'erne en konflikt mellem Bullshit og Hells Angels. Ja. Nu har vi altså en lidt større konflikt, kan man sige. Det er meget godt at vide, what's at stake i en anden periode. Ja. Nationalistiske idéer, som er med til at skabe et ændret syn på, hvad fanden er noget. Spørgsmål indtil videre. Er der andre pointer, du skal lige ud og lægge?
stadig lige sød, vi var forhandler. Nej. Kom nu fejl, nu, ikke? Ja. Vi er op til ham, men det er sådan rent ceremonielt. Det er ikke sådan, at han kan sige, det er super gængere, hvis jeg sagde. Ej, det synes jeg faktisk ikke. Hvis der bliver lagt mere, jeg peger på mig som forhandlingsleder om en ny regering, så hvis jeg sagde, det synes jeg faktisk ikke. Det må han ikke. Det er på grund af, at han ser her. Så det er rent ceremonielt betydning, ikke? Det er det mening. Der er noget, vi leger. Ja. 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 Lige præcis, ja. Det er mange mennesker, hvor man kan se det i København, og jeg bruger ikke de der. Jeg gør ikke rigtig ting. Nej, jeg bare i København. Det er København, det er ved jeg. Over Langebro, ikke? Og når det kommer til Nørreport, så er det men selvfølgelig er det godt. Jeg kan ikke have noget indhold, så jeg kan ikke presse til at gå ned. Du blev ikke afbrudt, vel? Nej, det er situation. Det var også et oprør, der var i forbundspladsen i Frankrig, så vi vidste godt, hvad der kunne ske. Og simpelthen en erkendelse af, at det er sådan en revolution, vel? Altså, jeg gider ikke, at kongen skal have hugget hovedet af, som der skete tilbage i slutningen af 1700-tallet. Mig? Jeg har et spørgsmål. Så hvor længe, eller sådan, hvornår skiftede det, at hovedstaden blev til København? Var det ikke sådan Roskilde i noget tid? Jo, det har også været i... Jeg har vikingerkonger i Jelling, og det har der været ret forskellige steder og sådan noget, ikke? Ja, det er tilbage. 800-tallet, 900-tallet, det kan jeg ikke. Mange år siden. Absolut, er det så der, hvor de har det der vægge rundt om København? Ja, der porte? Ja. Nørreport og... Ja, lige præcis. Og det har man langt op i historien. Vi kan lige se en lille smule af, når vi kommer ud fra Nørreport, ikke? Ja. Der er sådan noget, en lille ruin. Det er sådan, det er resterne af det, ikke? Ja. Det var bare for at tilføje det lidt tidligere sagde med, at det ville kaldes lidt som i Frankrig, hvor han til rådfuld, og han havde også sagt, at det var først i mål, men han blev ikke med, og det var først, det blev han ikke sagt. Der var sådan hvilke chancer har der? Ikke så. Hvad er det så? Det er bedre at fejle overraskelse. Men vi har jo stadig kommet. Der var der ikke kommet. Man synes, det er faktisk. Jeg synes også, det er meget griner. Altså, det er jo bare, jeg har lidt for meget ikke kommet til at panser og sådan noget. Det kan jo ikke selv vælge. Det er de har mange, der vil lide. Det vil ikke. Ja, men de er jo ikke særlig. De er jo særlig rig kongen. Engelsk kongehus. Fucking rigtigt. Vi lover det danske. Jeg synes, altså, han skal fandme synes, at de vil, ikke? Jeg synes, det er meget griner, det der. Der har så sådan voksne mennesker, der kører rundt i kulde der og sådan noget. Det er sådan helt, what the fuck, ikke? Jeg synes, det skal også være plads til. Vi skal synes, hvad I vil, ikke? Jeg har mange venner, der er meget kritiske for kongehus. Jeg har det bare sådan. Nå. Vi skal læse den her kilder, mine damer og herrer. Så skal vi implementere en måde, vi prøver at kigge på overflade og resolutioner på Københavns og svinemødet. Og der er 3 spørgsmål til de 2 kilder. Hvem kan betragtes som afsender af teksten? Hvilke krav stiller sig til kongen? Hvordan skal staten dannes? Indrettes ifølge teksten? Og jeg skulle meget gerne, hvis jeg har lavet en forarbejdsorden. Det har jeg. Så er det de første 2 kilder her, der er inde i lektier. Så kig lige på dem. Det er nogle, vi skal nok holde. Er en god nogenlunde tydelig? Der er nogle spørgsmål til kilden. En kilde. Der er nogle spørgsmål til kilden.
Hvad hedder det? Det skal vi prøve at besvare her. Jeg gider ikke sige det. Men hvis der er så må I sige det. Det, der er sindssygt vigtigt i en historie, det er det der med den der dybdelæsning, ikke? Altså dybde for at gå ned i kilden og støtte med. Kilden i sig selv er ikke nogen værdi. Det har den, når du begynder at stille spørgsmål til, dem er altså jeg vil lave, for jeg ved ikke, så dybde kilden, og også gerne stille andre spørgsmål til dem. Så prøver vi at connecte sig til den der store historie. Det handler grundlæggende om, at der er det hele med det. De der 3 spørgsmål skal vi svare på dem til hver kilde. Hvis du kan. Constitution. På de sidste 3 år. Og læg lige mærke til, så her. Læg mærke til, der er en mega lang, så her, der er en mega lang kildeintroduktion, ikke? Det her, det er ikke kilden, det er kildeintroduktionen. Den starter først her, ikke? Det er super vigtigt. Det kan ikke så langt. Det er bare for, altså, kontekstualisere, ikke? Altså, hvordan altså, der er nogen, der holder ind i hånden. Det er overført, så det er det. Det er det svært, ikke? Og hvis der er nogen, der er noget, der ikke bliver mening, så Okay, det er noget. Nice. Good. Konstitutionen af landets forfatning.